Thomas, kapitan i M32-salads midt i Aarhus' hjerte. Hvorfor nu det? Fordi det er midt i Aarhus. Altså, hvad mere kan jeg sige? Det er foran Dokk1, verdens bedste bibliotek. Du har Domkirken lige ved siden af. Du har strøget, du har hele Aarhus. Der bor lige omkring. Altså, det her det er jo det ideelle sejlsportstadion lige midt i Danmarks næstbørste. Så hvordan har det været at have besøg af de her M32-sejlere? Det har været skide godt, altså. Det har jo været med til virkelig at vise, hvad sejlsporten kan. Vi har set det alle sammen til OL, hvor gode vi er. Nu har vi kunne trække alt sejlsporten midt ind i Aarhus by og kunne vise aarhusianerne også, at det faktisk skal foregå her vores egen hjemmebane. Men hvorfor lige Sailing Aarhus skal stå for det? Hvordan kan det være, at I gør det? Altså, vi er jo dem, der laver sejlsport i Aarhus. Så det svarer til at spørge, hvorfor det er det, der laver fodbold, ikke? Så det er, vi er jo det, sejlsporten står for i Aarhus. Så da svenskerne skulle finde en partner her i Aarhus til at lave M32, så er det helt naturligt, det var os, der spurgte. Og det har vi jo så vist efter 2-3 måneders hårdt arbejde, det har vi evnet. Vi har fået placeret faktisk første gang nogensinde en sejlsport-event midt inde i hjertet i Aarhus, og vist, det kan lade sig gøre, og det er kommet for at blive. Og det der tilskuerelement, det betyder altså meget, vi kan se her på, at der er relativt mange her på kajen jo. Det er super, altså vi har lidt været imod os, og vi har masser af andre events, der foregår fuldstændig på samme tid. Blandt andet DHL-stafetten er 50.000 mennesker til. Så det, vi er jo vores vorten, det er første gang. Til næste år har vi allerede planlagt, at vi flytter eventen til midt i Aarhus festuge, og vi kører fuld buller på marketing trummerne. Så til næste år der regner vi med, at der bliver fuld belægning på alle ramperne. Så I er andet end ISAF 2018 VM? Vi er fuldt optaget af ISAF 2000 VM. Det hedder jo ISAF World Sailing nu. Vi er i gang med at bygge et sejlsportcenter. Vi har første spadestik her til oktober. Men vi formår også at lave alt muligt andet samtidig. Og det er jo det, vi skal have. Hvis man kigger ud på banen, hvordan har der så været at se dem sejle? Har der været nogle spændende dueller? Det er jo skideskæg. Altså, det er jo sjovt at få dem helt op i hovedet. Altså, vi har jo bumlingerne helt her. Kanten. Og så har vi jo ikke mindst, så har vi jo mulighed for at putte gæster med ud på bådene, mens de kapsejler. Det svarer til, at du i Formel 1 må komme med på bagsiden, når vi drøner rundt dernede. Og det har vi jo været i stand til at give en masse af vores gæster og sponsorer muligheden for at prøve. Og dermed kan vi jo virkelig vise alle dem, der skal være med til at betale for den her slags eventuelle sponsorer, at det her, det er skideskægt at være med til. Det er en kæmpe stor oplevelse. Men Jes Kram Hansen vinder ikke, og det gør Nicolaj Sehested heller ikke, men er det okay alligevel? Ja, super fedt at have to danske både med her på hjemmebane, ikke? Altså, selv Sehested kalder vi os Rav Local Hero, ikke? Så han er jo dansker, så altså, det er sgu fint nok. Det er sejlsport, det er sjovt. Tak.